Velkommen til alle sammen. Vi skal ned på Frederiksberg Gymnasium. Vi har fået et lille hint om, at der kommer til at ske noget den 26. april. Så lad os undersøge det. A little bit windy. Det var fint. Det er så smukt. Som vi kan se, så står der nogen herovre, der sikkert er klar til lige at blive tilspurgt, som vi siger i branchen. Hej, hej. Hej. Vi har fået et lille hint op, der kommer til at ske noget her torsdag den 26. april. Hvad er det? Om det er Stjerne for en aften, du snakker om. Det bliver pissehyggeligt. Stjerne for en aften, hvad er det for noget? Jamen, det er ligesom et talentshow, hvor der er mange mennesker, der stiller op. For eksempel mig og Lærke her, ikke? Vi stiller op for at synge, og så handler det om at være den bedste. Den sidste. Den eneste tilbage. Ligesom B.S. og Bassernes, stort set. Pretty much, ja. Okay, perfekt. Hvad sker der ellers? Er der noget, der kommer? Bayer. Bayer! Og lidt lyd af benzin selvfølgelig, ikke? Men altså, det er jo bare det. Det lyder sgu da lovende. Det skal vi da nok komme tættere på. Ja, ja. Hej. Velkommen. Ej, fuck. Janning, du sprøjter altså med dig over det hele. Okay. Okay. Er du okay? Okay, men cut. Cut. Stop. Det er faktisk rigtigt. Goddag og velkommen til. Vi har hørt en lille fugl synge om, at Min arm gør så ondt. Hvornår var det? New time, new... New time, new year. And now we're here with Luca, the new president of the Frederiksberg Gymnasium. Very nice. Skal vi tage den sidste gang? Ja, ja. Så står vi sgu lige og nyder udsigten her ved Frederiksberg Gymnasie. Jeg har hørt, der skulle ske et eller andet her på torsdag, men jeg ved ikke hvad. Så lad os prøve at undersøge det. Ja, der står en der. Hej. Hej, undskyld. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja. Hvad er det, der kommer til at ske her snart? Jeg skal lige spørge, hvad jeg laver her. Fuck dig. Det er faktisk rigtigt. Poetisk. Reklame for det skal være. Nej, vi finder selv på det. Nå, kør! Bank på en bil en gang til. Fuck du af, boy! Det er meget hyggeligt, jo. Ja. Det er behind the scenes til Aladdin. Det flyvende tæppe. Den hurtige... Hvad er det overfor min gøde? Det er en... Det er det grå lyn. Det er det grå lyn. Der er ikke noget der, det er det grå lyn. Det er den grå sky. Tordenskyen. Det lægger ikke mørk til, sådan på det. Fuck.
Okay, jeg hopper lige af, Brian.